Men altså, vi kan se, at det er jævnt, så der er ikke nogen grund til at tro, at det ikke skulle fortsætte længere ud, end det vi kan se. Se, at det er et helt anderledes univers. Det er stadigvæk jævnt. Hvor der ligesom er store byer af galakser. Faktum ved universet, som vi har fundet ud af, at det har ligesom en endelig alder. Når vi ser tilbage til de fjerneste objekter, vi kan se, så ser vi så tilbage til en tid, da det var meget anderledes.
vi har en begrænsning i den, det faktum, at universet har en endelig tid. Der er også et spørgsmål, om der kunne være flere universer.